Altså DSA er opstået ud af et behov, der faktisk har været i den danske musikbranche i rigtig, rigtig mange år. Der har altid været det her behov for at se, om man kunne skabe et slags samlingssted og et uddannelsessted for professionelle sangskrivere. Det bliver sådan nærmest fysisk, når man kommer ud på skolen og ser en masse unge mennesker sidde og bounce idéer, lave sessions, lave camps. Man kommer ind i den her boble, hvor alt handler om musik. Det fedeste ved at gå på DSA, det er helt sikkert, at man får en masse gode relationer til andre. Både allerede etablerede folk, men også folk, der er upcoming. Jeg har altid sunget og har gået på MGK som sanger, og så har jeg også taget en bachelor som sanger. Man fandt ud af, at det ligesom var skabelsesdelen af musikken, som var det, der ligesom var min passion i det her. Og det er derfor, jeg har valgt at søge ind på den her skole. Da jeg startede på skolen, fik jeg ligesom en masse værktøjer til at gøre det, jeg selv ville, men bedre. Der kom nogle reelle opgaver ud til en, når man sad derude. Så man altid følte, man havde en ben i skolelejren, og så et andet ben inde i den reelle musikbranche. Der er sådan et særligt fællesskab, og det er en super fed ting at blive en del af. Alle er sindssygt dedikerede og dygtige, og der er et kæmpe drive her på stedet. Det der med at bo sammen giver mulighed for en lidt anden relation til den gruppe, man går sammen med. Det giver hele tiden nogen, der gerne vil have en session, eller nogen, der er friske på lige at sidde ved et klaver og skrive en sang. Lige så meget som det kan være nogen, man lige kan slappe af med, eller se en film med, eller gå en tur, som også kan være rigtig rart nogle gange, når man sidder så meget i studierne. Jeg oplever en enorm lyst fra branchen til at gå ud og bruge stedet. Altså se det som en direkte pipeline ind i at signe nye sangskriver og nye producer med et stort talent. Det er altså fedt at mærke en udvikling ret hurtigt, og vi bliver bare sindssygt dygtige.